Mother, you're always around. Let me tell you, you're the only one. Mother, when I... Ja, der var jo. Nå, nu får vi. 1, 2, 3. Au! Nej. 1, 2, 3. Så, nu kommer den. Nu kommer den. Nu kommer den. Nu kommer den. Kære mor, svigermor, mormor, farmor og oldemor. Og ja, jeg har lovet for Tue, og det er også gået fint indtil nu. Ja, hvor mange når at blive oldemor, det gjorde du, og det var du meget stolt af. Den titel, og ingen på din vej, var i tvivl om det. Ligeledes, da du blev mormor, det var nok den største dag i dit liv, da du fik at vide, at jeg var gravid. Og ja, så kom Thomas, så vil lykken ingen til, og du passede ham med glæde. Og selv hans børnehave blev du ansat i, og fik tusket dig ind på hans stue. De andre børnebørn, der kom til, og dine oldebørn, fik også en meget stor plads i dit hjerte. Og hihi, ja, vi skulle da nok også lige vide, hvis vi ikke talte ordentligt, og vores grammatik ikke var okay. Et eksempel. Hvis vi sagde, han snakkede bare så meget, så kom den løftede pegefinger, og så fik man at vide, det er kun dyr, der snakker, mennesker taler. Men kedelig kan man heller ikke kalde dig. Da vi boede på Ålkistevej i Vandløse, fandt din søn Jan på, at jeg skulle cykle en lille tur. Og det blev til Amager. Og ja, han måtte dog trække dig de sidste 10 kilometer. Og en vinter, da vi var i gården og legede, fik vi en snebold i nakken. Fordi du havde lige været nede på gaden med en opvaskeballe og hentet sne, så nu var der sneboldkamp igennem køkkenvinduet. Og der var lidt rengøring efter. Som dagplejemor var du også fantastisk, og børnene blev mange gange og sov, selvom klassen var lille. Dit hjem var altid åben for alle, og du hjalp altid, hvor du kunne. Sidst, da du var på aflastning, hjalp du de andre patienter. Selv da du blev skilt fra far, og han blev syg, flyttede han lidt hjem til dig og din daværende mand, og du tog dig godt af ham. Og du kæmpede også til det sidste for at få holdt fast i livet, for du ville jo være blevet 80 år i år. Og jeg havde jo lovet dig, at hvis du gad at komme op af den der seng, så skulle vi ud og spise på et slot. Og det glædede du dig til. Og ja, vi ved også alle, at ingen i dit liv kunne slå din søn. Han var dit et og alt, så da han flyttede til Jylland, ja, så pakkede du dig bare ned og flyttede med. Det var stort af dig, selvom du vidste, at det ville blive bekostning af, at du ikke fik set os andre så meget. Men det var en god beslutning for dig, og det var det vigtigste. Man skal altid huske at følge sit hjerte. Nå ja, så flyttede John med, så du ikke var alene. Og I havde nogle skønne år sammen. Også da I fandt ud af at bo næsten et halvt år ad gangen i Østrig. Og vigtigst af alt, I hyggede jer også med vin og mad dernede. Hospitalet fandt også ud af, at du ikke kunne leve uden musik. Og lidt højt. Så på Aarhus blev du flyttet til en stue, der var lidt længere væk end de andre, så du kunne høre radio, som du gjorde 24/7. Og ja, du sang altid. Og vi var stolte af dig en alder som cirka 38, jeg tror nok det var det omkring. Du tog en uddannelse som hjemmehjælper med meget høj karakter. Og der var du blandt andet på hjerteafdelingen. Og så blev ringen jo sluttet, for det var også der, du lukkede dine øjne. Men det var meget synd for dig, at du skulle have smerter i din sidste tid. Men jeg håber, at der er nogen i himlen, der kan elske dig lige så meget, som vi gjorde. Nogen, der får dig til at grine lige så meget som os. Jeg håber, du har det godt deroppe, og andre kan se, hvor dejlig du er. Har du fået din vinger, og sidder det godt nok, og kan du flyve rundt i luften med de andre i din flok. Og jeg ved, du er optaget i det store englekor, og at du synger ind smukker end her på jorden. Kære mor, du bliver elsket og savnet, og vi vil være glade for, vi er glade for, at I alle sammen er kommet. Og ja, så er vi jo lidt utraditionel familie, fordi min mor ville jo ikke have stå her og tuder, og hun ville jo ikke have nogen af os tuder, for vi skulle være glade.
Så hun ved jo også, der vil komme nok børnebørn og oldebørn. Så vores gravøl, det foregår på McDonald's. Om lidt bliver her stille. Om lidt er det forbi. Fik du set det du ville? Fik du hørt din melodi? Forladt og alene danser cirkusprinsessen rundt. Går i stå på sin line i et sanseløst